Så, hej, jeg er gæst på i dag. Hej, hej. Ja, hvordan gik det? Det gik rigtig godt. Det var skide hyggeligt. Dejlig løbetur. Ja. Meget afslappet. Ja. Overskud hele vejen. Ja. Dejligt. Det er sådan, det skal være. Jeg kan sagtens skrive under det der. Hvor langt fik vi løbet? 9,79. Så det er meget fint. Altså, jeg løb 11 med Ljubo på laderen. Så det balancerer lige der omkring 2x10, ikke? Og det er det, der mening, fordi jeg skal løbe langsomt ind til maraton, eller halv maraton, og det, jeg skal ikke skynde mig. Jeg skal bare lige have benene klar for at løbe din maraton. Skal du også løbe? Yes, ja. Jeg løber med. Ja, men han løber rigtig hurtigt. Må se. Ja. Men hvad hedder det? Så det er bare lige om at få benene klar, så jeg kan løbe med halv minimalistiske Innovate-sko. Jeg tror, jeg rammer. Ja. Og løbe forfod første gang til 20 km. Det er mit mål. Så det er ikke så meget tiden, jeg går efter dengang. Ikke? Så det var super fint. Og det regner rigtig meget, men nu... Det stoppede lige inden vi skulle ud og løbe. Ja, det er rigtigt. Så det lykkedes for os lige at få viljen til, til at komme og løbe. Hvad hedder det? Ja, har du noget at tilføje? Jeg synes, at folk derude skal tage ud og løbe sammen med Joao. Det er rigtigt. Please, jeg er så ensom. Ej, men det er jo meget nemmere og sjovere, hvis vi alle sammen er lidt sammen. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt nok. Jeg blev sindssygt motiveret af at se den video, du lavede sammen med Lubo. Ja, og i foregårs, ja. Det var bare super fedt, og så skrev jeg til Joao og tænkte, nu skal vi ud og løbe. Så skriv til ham, han er altid klar, han er altid vågen, og han justerer sit tempo lige efter, hvad du har lyst. Ja, også hvis jeg skal løbe pace 3 eller et eller andet, ikke? Så jeg skal nok justere, hvis du ikke engang kan løbe 5 km. Altså, så gavmild er jeg. Så alt er muligt. Alt er muligt. Alt er muligt. Men super godt løb, ikke? Jo. Vi snakkede en hel masse om rigtig mange ting, og fik lige, en god catching up med ting og sager. Og jeg har nogle nyheder. Hvad var det for noget? Nå ja, jeg skal løbe halv maraton, det er jo det. Altså, der er ingen, der ved det endnu. Og så har jeg oprettet en gruppe på nettet til veganske homoseksuelle, som er svært at finde. Det er ligesom at finde en nål i en stak. Høstak. Men de er derude, så nu er jeg oprettet den gruppe. Jeg var sammen med 10 mennesker i går, og vi blev alle sammen enige, at det er nødvendigt, så det blev oprettet, og jeg er administrator på gruppen. Det hedder... Fuck, hvad hedder det nu? Er det ikke veganhomo.dk? Ja, veganhomo.dk. Ja, veganhomo.dk. Så hvis der er noget, du kan bruge, så meld dig til. Og så skal jeg nok sætte links til Plant Strong og til Cut the Crap. Alle er super velkommen. Ikke? Det var det. Skal vi sige slut? Tak for den gang. Vi ses. Ja, det gør vi da. Det er godt. Hej. Hov, og Plant Power for helvede. Ja, og se, hvad vi har på. Ja, ja, ja. Det er godt. Slut. Ciao.